Kort resume. Motoren fungerer super fint, altid blevet lavet på værksted. Der er kvitteringen på skift af tandrem. Gearkassen er også i super, super god stand. Det eneste, som gør, at han tænker, at den højst sandsynligt skal hentes på trailer, er bremserne. De hænger lidt, siger han. Det problem kender jeg godt. Okay, kan du så ikke reservere den? Jeg vil gerne have den. Du vil gerne have den? Ring til ham og sig, at jeg vil have den. Okay. Og vi henter den i weekenden. Kontroltårnet, guys. Bær vi. Alright. Ring til ham og sig, at vi gerne vil have den. Okay, jeg ringer til ham og siger, at vi gerne vil have den. Ja. Hej, Andreas. Hej, Jan. Det er Emil. Så kan vi jo titte på den, når vi er der. Og, ja, tak. Hej då. Jamen, den er reserveret. Han sælger den ikke til nogen anden. Og han vil bare gerne lige have et lidt mere præcist tidspunkt, når vi ved det. Skal jeg bare have luret, hvordan jeg får bilen hjem? Der skal ikke renoveres nogen bremser, chat. Jeg tør ikke. Jeg tør simpelthen ikke. Så er spørgsmålet. Hvordan får vi den bil hjem? Det hammer. Det kunne godt gå hen og blive spændende, det her chat. Tæller det her som en sjette bil, når det er en reservedelsbil? Nå, er det så noget, jeg laver donor goal? Er det det, vi er ude i? Jeg har det skidt med at lave donation goal, men... Jeg siger det pænt, som det er, og jeg sagde det også tidligere. Jeg har ikke penge til det her lige nu. Jeg er, no joke, broke. Fjælles autohandel, dude. Du skal se min f***ing indkørsel, Lothar. det er så underligt. Det, jeg hader f***ing donor goals. Jeg hader det. Here we go, boys. Alrighty, boys. The spicy meatball. Jeg skulle være gået. Jeg skulle være gået. Smut. Jeg går. Jeg kan ikke. Jeg går. Here comes the money. Here comes. Jeg skal nok sige tak. Fordi han kan ikke, sige tak. Så jeg siger tak. Hej Chad, I ser godt ud. Som han har sagt, thank you everyone. Tak. Tak Chad, I ser gode. Mange tak. Okay, han snakker ikke sådan her, vel? Men oh my god, I er jo sindssyge. Så siger han, no f***ing way Chad, no f***ing way, no. Og så kaster han med sin pute. Jeg har sagt, du skal kaste med det. Er vi allerede på 58%? Ej, you guys. Åh ja, de lækreste mother effing fætter derude. Tusind tak. Du er sgu ikke gået med i min stand! Jamen, jeg har sat den i sikkerhed. Jeg har sat den i sikkerhed! Sygeste community i verden, chat. I er simpelthen for f***ing villige. Jeg føler mig så f***ing lille her. What? Så bilen er hjemme. Guys, hvem var det? Var det Werner, der har doneret 1500? Og hvem var det? Nighthawk? I sengsel med 1500 også, er det ikke det? Jo, det er. Guys! But first, let me smash. Jeg må det her. Lazy Rick i chatten må gerne køre rundt i den, og det må Spunk også gerne. Singsel! Don't, Werner. Don't. Kom så bare, Werner, mindre end tre, mindre end tre. That's too much. That's too much. Here comes the money. But first, let me smash Philly far. Here comes. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort for at fortjene jer, chat. Here comes. Chat. Here comes the money. What the? Holy moly! What the? Holy moly! How? Hvor hurtigt det skete det lige. I har doneret 7.361 kroner på den nette sum. Gud hjælp mig, chat. På 15 f***ing minutter, chat. Are you f***ing kidding me? Sengsel. Og ikke mindst Werner. Crazy motherfuckers. Holy moly. Vi skal hente donorbil. Vi skal have en donorbil. De penge vil jeg gerne bruge forsvarligt. Og bruge den forsvarligt, det er ikke at lave en overspringshandling og så tage afsted med den lige nu. Det er for sygt det her. Det hele er for sygt. Det her, det er f***et. Og jeg vil gerne sige tusind mange tak til alle, der lige har været inde over det. Alright? Som det ser ud til, så er planen lige nu, at vi skal til Sverige og hente en nummer 2 bil. Fordi den første bil, vi skal hente i Sverige, som vi havde reserveret til os, den er blevet solgt, desværre. Så i morgen 10.30, der kører jeg her hjemfra. Hele vejen til Aarhus, henter Julie, så kører vi til Horsens, henter Rick, så kører vi til Malmø og henter Spunk, så kører vi sydpå i Sverige og kigger på den her Volvo, tager Volvoen med hjem, og så kører vi tilbage til Aalborg. By the way, Spunk, vi krydser broen klokken 5 om dødt, hvilket vil sige, at vi er nok hos dig klokken 5:30. Men ja, det bliver en lang tur i dag, så det skal være hyggeligt. Ja. Yeah. Hallo. Hello. Det er så svært at være så god. Cool, kan vi vejen? Det kan vi vel. Hej, hej alle sammen. Er I klar til at se det sorteste olie, I nogensinde har set, chat? 100.000 yen. Det er en bog. Det er sort, mand. Altså, jeg ved godt, det er en diesel. Diesel er sort. Det er så, at du skifter olie på den, mand. Altså, det er meget sort. Det er sygt, det her. Nu spiller du. De Volvo'er er over det. Jeg tænker, at nu er et lige så godt tidspunkt som alt for at starte den her vlog. Lige nu, der er jeg sammen med Lazy Rick, som streamer.
Jeg er sammen med Julie og Anheimer, som er på arbejde. Og vi har lige skiftet olie på karnevalen faktisk. Vi er på Sjælland, vi er på vej til Sverige. Og vi skal have hentet en Volvo mere. Vi skal over broen her kl. 17. Spunk er i toget og snart i Malmø, og der skal vi hente ham, når vi så krydser. Og så skal vi faktisk over og kigge på bil. Vi er stadig live. Ja, lige her er Spunk. Spunk han sidder bagved, så vil sige hej. Hej team. Efter 8 timers offentlig transport med bus og tog og ventetid og alt hvad der minder om. I 24 minutter fra. Vi krydser fingre. 20 minutter. Så skal vi kigge på bil. Jeg går lige ud af hendes båd. Jeg går med. Rick, har du testeren med? Nej, nej. I skal fandme ikke snudes for meget chat, kom her. En sund kobling i hvert fald, det er altid noget. En servo, der virker i den her. Ja. Åh, det er en helt anden verden. Det er ikke fordi, der er noget med motor som sådan. Den tigger bare lidt mere, end jeg bruger mig om. Åh! Jeg har fandme også fælge med. Fuck. Altså, hvis jeg vidste, hvad det her jeg skulle gå efter, så havde jeg fandme ikke købt den. Fuck, den er let i rettet, mand. Er det sådan, at den skal fælles hele vejen igennem? I guess. Wow. Jeg ved, altså, den virker super sund, den kører. Altså, der jeg vidderligt. Du kan mærke på en bil, det her, der er ikke noget at diskutere. Den er fin, der er ikke noget nye bremser, så burde den næsten også gå igennem syn, men den tigger lidt mere i ventilerne, end jeg bryder mig om. Ikke så meget, de russer der for at tjekke olie. Skriver køb, tigger meget, køb. Har den kopholder? Nå, jeg købte bilchat, fik en trussig afslag. Jeg kan jo så ikke registrere den i mit navn i herovre. Så nu er det Spunks bil faktisk. Teknisk set er det Spunk, der ejer den bil. Jeg skal købe den af ham. Er vi glade? Når vi når hjem, så er jeg. Altså, selve bilen er meget sund, og det er der ikke noget at se til overhovedet. Ej, min universiteten, den starter nu. Det er der ikke noget at se til. Nu får jeg lov til at køre den i første 30 km, så må vi se, hvad der viser sig på den tur. Den er meget pænere dog. Den er meget pænere end den anden. Så der er mange ting. Der er rigtig mange ting, der går for den her bil over i den anden. Jeg må gerne køre den i Sverige. Det er den. Ikke i Danmark. 10 ud af 10. Knock on wood, chat. Jeg har tjekket olien, og jeg har tjekket toppen, og jeg har tjekket vandet. Der er ikke noget at se, chat. Men det tjekker jeg også på den anden. Alright, hurtig opdatering. Jeg ejer nu en Volvo. Mere. Vi lige holdt den her over på en rasteplads. Vi skal have noget mad, der er ikke nogen af os, der har spist. Så vi har kørt de første 10 km i den. Og umiddelbart, så har jeg fået lov til at køre den her. Inden jeg fik lov til at prøve at køre den anden, jeg har købt. Så har jeg højst sandsynligt aldrig købt den anden. Den er lidt beskidt, men kørselsmæssigt, der kører den ganske fint. Der er ikke noget. Den tigger lidt mere i ventilerne, end jeg bryder mig om, men der kan der være diverse årsager til, og det er ikke nødvendigvis noget skidt. Den er sund i undervognen, den er sund i korossen umiddelbart, jeg kan ikke rigtig se noget. Bremsen er slidt, bagbremsen i hvert fald, forbremsen er ganske fin. Men så for, might be the good purchase. Jeg er lidt saltet over, at der er dansk afgift på den, men det tager vi til en anden god dag. Turen er fin indtil videre, så lad os se, hvordan den ender. Vi har 530 km hjemme nu, så nej, det skal nok gå. Den går sund, den går fint. Jeg har bare fået mig en lille issue ind og sende efter den anden. Udover motorskift, så tror jeg, der er andre ting, der kommer mere over for den her, end den anden Volvo. 443 km, der skal i hvert fald trækkes. Alrighty, vi er på vej hjem nu. Spunk, han er overtaget rettet. Klokken den er lige nu. Kvart i 10. Vi skulle gerne ramme Aalborg-området. Hvad er det så? Klokken 2, plus minus, så det er en lang tur. Vi har fået en god bil med hjem. Virker det til stadigvæk, og vi kan ikke rigtig klage. Vi er cirka 2,5 timer hjemmefra at this point. Jeg har taget styringen igen. Vi har haft en hel masse pauser, så tiden den løber lidt fra os. Den er kvart over midnat nu, og bilen kører stadigvæk. Den melder fejl på Lambdason, men det så har vi købt den af os, den gjorde. Men vi har heldigvis en anden udstyrningssystem derhjemme, der skal på. Jeg begynder at få nogle idéer. Den her tur, den har været en lille øjenåbner, fordi en Volvo V70 er åbenbart en god bil, og det who would have known, uden at fortælle for meget endnu. Jeg har lige snakket med Shocklike. Shocklike er ham, der kommer og skruer på bilen, som værende primary mechanic, om man vil. Vi snakker om at hive mange ting for den her bil. Så det bliver en spændende sag. Jeg tror, vi har et spændende projekt foran os. Der er en god håndfuld bytte købmand for tiden. Spunk kan køre Volvoen igen. Og lige nu, der har vi Julie bag os i hans egen bil. Og Lazy Rick til at køre i karnevalen. Lige om lidt, så kommer Lazy Rick over at køre Volvoen. Jeg hopper ind i karnevalen. Og så stopper jeg ikke mere for den her tur. Jeg gider ikke mere. Vi har stadig 150 km hjem. Klokken er næsten 2 om natten. Volvoen kører heldigvis stadigvæk, som den skal. Og vi er stadig live. Vil jeg sige hej, chat? Hehe. Chatterino, boys and girls, ladies and gentlemen, til det lækreste, det mother effing lækreste fætter derude, jo.
Jeg tror, jeg herfra vil sige tusind tak for i dag, og tusind tak, fordi I kiggede med. Om I ikke er noget fjellefar på Snapchat, Instagram, Facebook og Twitter, skulle jeg have lyst til det. Godnat. Og godnat. Den der, den er cirka et kvarter hjemmefra nu. Vil du sige farvel? Ja, farvel alle sammen. Tak, fordi I kiggede med. Det skal nok blive godt. Guys, tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Until next time, så må jeg have det godt derude. Hej hej! Hej hej! Hej hej! Man like any in the summer. Don't act like a bummer.